Så skal vi til noget, jeg forestiller mig, ikke lugter ret godt. Nej. Hvis man oplevede det i virkeligheden. Nej. En fedtet, pruttende, bøvsende Gary Oldman. Der aldrig tager bad. Ja. Og det er selvfølgelig Gary Oldman som Jackson Lamb i Slow Horses, der er klar med en sæson 4. Det går rigtig godt for serien, den bliver ved med at blive forlænget. Og det er jo dejligt, fordi Jackson Lamb, han er sgu meget godt selskab. Ja, det ved jeg ikke, om jeg skal sige. Måske på fjernsynet, ja. Ja, ja, men ikke. Men man skal ikke se det i smellorama, tror jeg. Og hvis man ikke lige ved, hvad præmissen er i Slow Horses, så er det den her lille spionenhed, som egentlig er sådan the outcasts af MI5 og MI6. Dem, de egentlig synes er sådan nogle fiaskoer, som bliver henvist til den her lille afdeling, der bliver ledet af den her fallerede tidligere spion, Jackson Lamb. Og der er hovedpersonen River Cartwright, en ung, fremadstræbende agent, men som bare mislykkes på en øvelse. Han er også lidt sådan en nipo baby, ikke? Altså, han er født ind i den her spionfamilie, og har en bedstefar, som er sådan, eller har været højt på strå inden for MI5. Så derfor så alle de andre har sådan lidt en attitude over for ham om, at altså, du ved, han er også snydt lidt foran, ikke? Ja. Men han er meget stræbsom, ikke? Ja. Ja. Så bliver de altid rodet ind i forskellige store terrorplots, hvor de kommer til deres ret, kan man sige, og redder England. Men de bliver stadigvæk henvist til det der forfaldende, hvad hedder sådan noget, bygning, kontorbygning, hvor det hele er ved at falde sammen, hvor de holder til. I den her nye sæson, der handler det faktisk om lige præcis River Cartwrights bedstefar, David Cartwright, spillet af Jonathan Pryce, som vi har set i de tidligere sæsoner. Han har sådan været the big grand old man. Men her i den her sæson, der er det ret tydeligt, at han lider i stigende grad af demens. Mm. Og det er både noget, River skal tage sig af personligt, men det er jo også noget, der betyder noget ud i et spionplot. Fordi ja, han kommer til at skyde en mand, som han tror er River. Ja, eller det er i hvert fald en, der udgiver sig for at være River. Han siger lige, hej, hej, bedste far, jeg kommer lige. Og så går han lige ind i huset og begynder at lave et kabad. Og så kommer han til at sige Gramps i stedet for Grandpa, og så at David Cartwright sådan, der er et eller andet galt. Men han er hele tiden i tvivl om, hvad der er virkelighed, og hvad der bare er oppe i hans hoved. Men han ender med at skyde ham, og tror så faktisk, at det er River, der han er kommet til at skyde. Så der sker en masse sådan forviklinger ud i det her. Ja. Og der er jo også hele den sådan del af det, at David Cartwright har været i spionbranchen i rigtig mange år. Han sidder på utrolig mange statshemmeligheder og spionhemmeligheder. Og det vil være en altså et stort problem, hvis han ligesom ender i kløerne hos nogen, som kan presse noget ud af ham, fordi han ikke rigtig ved, hvad der er hvad, ikke? Ja, præcis. Så han skal jo passes på. Ja. Og samtidig så, det var jo ikke, det kan vi godt afslutte, det var ikke River, den rigtige River, der blev skudt. Men han sætter jo så for ligesom at beholde offentligheden, at det er ham, der er blevet myrdet eller skudt, for at han så kan begynde at udrede, hvem er det, der har interesse i, at der er nogen, der lader som om, de er River Cartwright, for at komme tæt på David Cartwright. Så det er ligesom hovedplottet, ja, her i sæson 4. Og altså, holder det niveau, synes du? Jamen altså, nu har jeg har kun set første sæson, og så har jeg set den her sæson. Oh, okay. Og der vil jeg sige, jeg synes faktisk, at den her sæson er bedre end den første sæson. Okay. Men det er måske også fordi, at nu kender jeg dem, og skal ikke sådan, altså, jeg synes, de brugte enormt meget energi på, at Gary Oldmans Lamb skulle brutte og bøvse og være åndssvag i første sæson. Altså, det var virkelig meget, altså, det der med at etablere ham som den der virkelig misfit, brugte de rigtig meget energi på. Det er jo også Will Smith, der har skrevet og produceret den her serie, så han har også sådan en altså bøvse. Den Will Smith, men en anden. Ja, men som hvad hedder det? Det troede jeg faktisk, det var. Tror du? Ja. Nej, nej. Nå, jeg tænkte altså, det passer perfekt.
Nå, ej, men det er godt, det er godt at vide. Nå, men så er der meget, der ikke giver mening i mit resonemang her, fordi jeg havde tænkt, hold kæft mand, han er bare sådan en protohumor-type. Nu må du stoppe. Jeg tænkte, det her det var noget, han lavede, mens at han ikke måtte være i Hollywood. Alright, fedt nok. Nej. Nå, men der kan man bare se. Der findes en britisk manuskriptforfatter, der hedder Will Smith, og det som er ikke den amerikanske Will Smith. Ja, og, ja. Men jeg har jo set dem alle sammen, ja, og været meget begejstret helt fra starten. Og jeg kan godt følge, at der er meget etablering i første sæson af alle karaktererne. Og jeg synes faktisk, at både altså, den har holdt niveau på sæson 2 og 3. Lige da den her startede, så tænkte jeg, den dalede lige lidt for mig. Og det er fordi, der var meget sådan noget, det der David Cartwright roder rundt i sin demens, og der er virkelig mange scener med det, hvor jeg tænkte, kom nu, det er lidt tomgang. Nu skal vi videre ud i plottet. Men sådan fra afsnit 3, så præcis flyver den. Så tager den nemlig fart på med det rigtige plot. Ja, og så bliver det sådan, altså så bliver der internationale tråde og Frankrig, og du ved, det bliver pludselig meget mere sådan spion-thriller, end det bliver, altså du bliver, altså end det er en gammel mand, der bøvser. Og jeg vil sige... Eller en gammel mand, der er demens. Ja. Dement. Ja. Ja. Altså jeg vil sige, det jeg sådan har det mærkeligst med den her serie, for jeg synes faktisk, den er virkelig god. Det er jo også Apple TV Plus, der har den, og de har bare et virkelig højt bundniveau, ja, må jeg sige. Men altså Gary Oldmans Lam er jo sådan gud, altså gud, der bøvser godt nok og prutter, men det irriterer mig en lille smule, at han altid er foran. Altså han ved altid alting, og kan agere meget på forkant. Og jeg ved godt, det er jo også sådan en klassisk detektiv ting, men jeg gad bare godt at være med i hans resonemang. Altså det er irriterende at have en alvidende hovedfigur eller detektiv, som altså, det, på en eller anden måde er det ikke helt så spændende, synes jeg. Du synes, Jackson, han skal udfordres lidt mere? Jamen, eller bare eller tage os med. Ned eller tage, ham, tage, os, ja. Tage os med, og, ja, og, ja, og se ham tvivle, eller tage fejl, eller altså sådan, men han er hele tiden sådan, nå, jeg sagde jo bare det der, fordi sådan og sådan, ikke? Og mens alle de andre halser rundt efter ham, ikke? Altså, det er jo sådan en Sherlock Holmes-type, ja, hvor Dr. Watson også hele tiden er sådan, hvad? Og der synes jeg jo bare, det er fedt at se resonemanget derhen, det vil jeg godt være med til. Ja. Men det kan jeg sådan set godt følge. Og så har jeg også noget med, at der er meget stor sådan sving i bikarakterne. Fordi der er nogle af bikarakterne, som er mega interessante. Som Catherine, som har været tidligere sekretær, som bliver hættet ind i Slow Horses igen. Lidt mod sin vilje. Men så er der sådan en anden, som computergeniet, hackergeniet Roddy. Som simpelthen er så irriterende indsporet, og som ikke rigtig udvikler sig. Og han har ingen funktion andet end sådan noget komisk... Præcis, og det er sådan lidt... Det havde han i den tidligere sæson, der fik han noget at lave, men i den her, der sidder han bare skide irriterende hele sin computer. Ja. Du ved, så der er sådan noget, de godt kunne arbejde med nogle af de der bikarakterer, for der er stor forskel på, hvor meget der er gjort ud af dem. Det må man sige. Ja. Men altså, overall, så ender vi bare på 2 gange... 4. 2 gange 4 stjerner. Ja, vi havde faktisk ikke sagt det. 2 gange 4 stjerner, jeg er enig, til Slow Horses 4.